HA Jur er en bacheloruddannelse. Den er bygget op af 6 semestre, altså er den normeret til 3 år. Når man ligesom ved, hvad det er, der ligger bag det. Med en bachelor i HA Jur, der kan du læse videre på Candmerc Jur. Fordelen ved at tage den, det er, at du bliver uddannet erhvervsjurist, og det åbner op for en hel masse jobmuligheder. Der er mange erhvervsjurister, der vælger at arbejde ved NGO'er, ministerier, private advokatkontorer, banker, meget andet. HA Jur, det er et fuldtidsstudie, og det er derfor det samme som et fuldtidsjob, kan man sige. Der er ikke lige så meget fysisk undervisning i form af øvelseshold og forelæsninger. Dem har vi selvfølgelig også. Men der er ikke lige så meget som på gymnasiet. Man sidder ikke herude lige så mange timer om dagen. Og derfor er der også mange timer at disponere over selv. Og det er typisk her, at den studerende putter der sin studiegruppe eller læser op til forelæsningerne. Det er om interessentskaber. Okay. Underviserne på SDU har en åben dørpolitik, og det betyder, at du altid er velkommen til at tage fat i dem. Enten på mail, telefon, eller også kan du opsøge dem på Juridisk Institut og få en snak med dem om dine tanker og spørgsmål. HAJU-uddannelsen er primært på dansk, men der er også undervisning og bøger på engelsk. Altså kun hæfter for deres eget indskud. På HAJU-uddannelsen er man tilknyttet et fast øvelseshold, som du har dine øvelsestimer med, og de fungerer lidt ligesom din klasse. Og dem har du gennem hele din bacheloruddannelse. Og det er også her, der bliver knyttet mange bånd, og det er også typisk her, du finder din studiegruppe. Sammenholdet på HAJU er generelt ekstremt godt, og det bunder i høj grad i, at man knytter mange stærke bånd i studiestarten, som er planlagt af juridisk forening, som studiet går rigtig meget op i. Og så er de studerende bare generelt rigtig engagerede. Der er også rigtig mange, der vælger at engagere sig i juridisk forening. STU har en fredagsbar, der hedder Nedenunder, som er et rigtig godt sted at knytte bånd med andre studerende fra andre uddannelser. Der er masser af musik og spil og bare god stemning om fredagen.